Ja, Søren, hej hold 2 igen. Ved I hvad? Nu kom jeg simpelthen lige gående her. Og så fik jeg øje på... Prøv lige at se der. Skal jeg prøve at se, om jeg kan zoome ind på det. Kan I se, hvad der ligger der? Der ligger simpelthen en sten på skinnerne. Det må der ikke. Den sparker jeg lige væk. Sådan. Og så er det først at gøre det sådan lige. Jeg kigger lige op i luften en gang. Og tjekker noget ud, og så kigger jeg lige lidt mere rundt omkring, og så prøv lige at se herover. Da jeg lige stod her, så fik jeg lige øje på det dernede. Se her. Sten på skinnerne. Og så er der sådan set det her hernede. Dernede er det. Nu kan jeg se det. Se der. Kan I se der? Kan I se, hvad det er? Det her. Det er simpelthen en knust sten. Hvad er det for noget? Ja, jeg skal sådan set hjem nu, men jeg har kigget lidt op i træerne for at se, om der sidder nogle små, frække børn deroppe. Eller oppe på taget af skuret. Nej, der er heller ikke nogen. Men kan vide, om det i virkeligheden er børn, jeg går og kigger efter, der laver narstreger. Det er i hvert fald ikke en lokomotiv, før der er lagt stenene på skinnerne. Det ved jeg. Fordi så ødelægger man toget, så kommer der nemlig mærker i de store jernhjul. Men hvad pokker kan det så være? Kan det være en eller anden drillepind, der er herude? Eller hvad? Jeg ved snart ikke, hvad man skal tænke. Så nu stiller jeg et spørgsmål, som I skal prøve at se, om I kan finde ud af. Hvem er det, der går og lægger sten på skinnerne? Er det mig, der har lagt dem? Fordi jeg vil prøve på at drille jer. Tror I, at det er nogle børn, der har lagt nogle sten på skinnerne, fordi de synes, det er sjovt? Eller tror I, at det er noget helt tredje, som der handler om noget? Prøv at høre en fugl. Der er en fugl et eller andet sted heroppe. Den sidder et eller andet sted. Der er der en i luften, der flyver der. Nå, ja, det ved jeg ikke. Jeg kan næsten ikke hjælpe jer mere, end det jeg allerede har gjort. Måske har det noget med fugle at gøre. Ja, jeg ved det faktisk godt, hvad det er. Men det tror jeg måske, I kan prøve på at regne jer lidt frem til. Fordi det er ikke helt nemt, den her opgave, I nu har fået. Og så var der altså det der med det der grus dernede, det der sporskift der. Jeg ved, om det er nogle børn, der har gjort det. Det var altså farligt at råde rundt med sådan et sporskifte. Det klemmer med 200 kilo. Så det vil sige, at hvis jeg stod med Jeanette på skuldrene, og så måske en 2-3 unger på skuldrene oven i det, og så trådte jeg over tæerne, så ville det nogenlunde svare til 200 kilo. Nej, så dumt håber jeg ikke, at der er nogle børn, der går og laver sådan nogle dumme ting. Men hvad kan det så være? Prøv at finde ud af det. Nu har jeg givet jer nogle muligheder. Har det noget med noget deroppe i luften at gøre? Det var den ene. Har det noget med mig at gøre, som der kan prøve på at drille jer? Det var den anden. Eller tror jeg, at det er fordi, der er nogen, der går og laver ulykker? Det var den tredje. Tænk over det. Det kan være, at Jeanette kan hjælpe jer. Hej hej. Og god pinse.